Allesammen og velkommen til denne video. I dag det min allerførste video. Og jeg har en lille med på min klasse og min ven. Og vi vil lave crossbar challenge, og det går simpelthen bare ud på, at man skal ramme overliggeren 3 gange. Og den der først har ramt overliggeren 3 gange, vinder. Ja, lad os komme i gang. Det der er skud før, det snakker vi ikke lige om. Det snakker vi heller ikke om. Eller det. Og det snakker vi om. Ja, der står 1-0 til mig, og vi er ikke så gode til at ramme overliggeren. Og ja. Så vi må bare fortsætte. Det kommer nok til at tage en evighed. Så er det Emil. Og eftersom ingen af os rammer overliggeren, så okay, der ramte han så overliggeren. Så tænker vi, at vi kun skal ramme overliggeren 2 gange. Ja. Så kan vi måske også lave en anden challenge her bag. Det taler vi ikke om. Det taler vi heller ikke om. Okay, Emil han vandt så den første chance. Ikke ufortjent, men nu er der en til chance. Det
vi starter derovre, og så gælder det om at loppe bolden op på trampolinen. Ja, og det skal man bare gøre to gange, og så har man så vundet den chance. Og vi laver tre challenges, og det er så den, der har vundet flest challenges, vinder. Så. Så lad os komme i gang. Så tager vi lige her med herovre. Nej, Gizmo, hvornår har vi sagt, at du skulle herovre? Gizmo, kom her. Okay. Det er lige meget. Vi skal lige kunne se, at komme lige ud. Ja. Emil han starter, og vi bestemmer selv, hvor vi vil gøre det fra. Første skud, som vi sagde. Det snakker vi ikke om. Det er meningen, du skal nok ikke skue. Ja. Det tror jeg heller ikke, vi taler om. Det må I undskylde. I lige kan bare skrive det. Det gør vi. Det var bare lige min hund. Den kan godt lide bolde, så den gik lige efter bolden. Det snakker vi ikke om. Det snakker vi så heller ikke om. Jeg ville rigtig gerne snakke om det skulle. Det var heller ikke rigtig godt. Ja. Men jeg har også haft rigtig mange dårlige skud. For eksempel det. Okay, vi finder, at den her challenge, den er ret svær, og så vi tænker, at det kun er én gang, vi skal gøre det. Og det kommer jeg til at gøre nu. Ser du? Næsten. Nu gør jeg det. Altså, det var tæt på, at du kom op med min morfar og sovede, altså. Men... Det var jeg jo svært langt. Så havde jeg vundet, hvad? Så havde jeg vundet stort. Må jeg gerne løbe den op, og så skyde til den. Skal vi bare sige det? Det snakker vi ikke om. Hvorfor ikke?
har det godt. Ja? Det var ikke så godt. Det var det der, det var nok. Det var nok det dårligste skud. Nogensinde. Så. Ja. Okay. Som I kunne se, så skulle han den over hegen. Men det var rigtig smart. Den må jeg lige overhente. Ja. Så, ja. Han ramte lige forbi. Eller, rigtig meget forbi. Ja, ja. Så. Det er det svært. Synes jeg. Det gør han også. Det talte ikke. Det der. Hold det vold. Det skud taler vi ikke om. Jeg tror, han skyder over igen. Nu skal jeg så overhente igen. Amen. Ja. Ja. Jeg sagde det jo. Men. Så venter vi bare lige på ham. Så må jeg så vente. Nå, nu har jeg den her. Det var så anden gang i træk, jeg skød den derover. Yeah. Boom! Og jeg havde virkelig mit liv. Emil har vundet challengen. To challenges. Ja. Tak. Så man kan godt sige, at jeg har allerede vundet. Emil har vundet. Vi laver alligevel den tredje. Ja, vi laver den tredje for sjov. Så håber vi, at jeg kan vinde den. Ellers er det lidt ringende mig. Ja. Jeg er ikke særlig stolt af mig selv lige nu. Videre til tredje og sidste challenge. Emil har allerede vundet, men vi laver den sidste challenge bare for jo. Ja. Så. Ja. Sidste challenge.
Det er ikke rigtig nogen challenge, fordi Emil har vundet, så der er ikke flere challenges. Nu er det bare straffen for mig, fordi jeg er tabt. Så jeg skal have hældt et koldt glas vand ud over mig. 5 gange. Ui. Det er ikke så fedt. Ja.